Jamen, jeg er simpelthen taget på ferie til Tenerife. Igen, jeg er hele tiden på ferie. Nu er jeg lige på ferie i december, ikke? Det er jo dejligt. Jeg har aldrig været på Tenerife før. Flotte palmer. Flotte mennesker. Hola. Er du bare taget på ferie helt alene? Nej, jeg tager med fred. Hvad så, drengene? Hvad så? How goes? How goes? Er du også her? Ja, ja, ja. Det er du, det ved jeg jo, fordi vi fløj ned sammen. Fred. Hvem er ham den anden? Det er, jeg er blevet handicappasser, og det er Kasper fra Vierslev Handicap Idræts Efterskole. Hej Kasper. Hvad så? Hvad er godt? Han er super flink og sådan noget, man skal lige, men... Det er rigtig godt, så lad os komme afsted. Vi skal til vulkan, Albert. Skal vi det? Se den, nu ved jeg ikke, om vi kan se den så godt. Den er den vej. Er der vulkan? Der er en kæmpe vulkan, og den har ikke været udbrud i over 100 år. Vi snakker om, at det sker snart. Er det derfor, vi skal derop, hvis nu der lige... Vi ser, om vi kan starte den på en eller anden måde. Vulkan up there? Si. Stor vulkan? Okay, ja. Koledate? Ja. Ja, 6. Det tager 6 timer, siger han, Fred. Ja, så må vi hellere køre nu. Klokken er... Kan du ikke lige bede ham, Kasper, der om lige at rykke frem? Kasper? Jeg ved ikke, det er fordi Kasper, han er sådan halvdøv. Han mangler 90% hørelse på det ene øre, så han mundaflæser meget. Han kan da godt forstå, hvad vi siger. Han kan godt forstå det, men det er, fordi du skal snakke tydeligt til ham. Så... Kasper, vi skal til vulkan. Det var meget godt. Det var sgu da fedt. Kasper, er du døv, eller hvad? Nej. Det er faktisk ikke. Men hvorfor er det så, du er hans hjælper? For at være helt ærlig, så er jeg ikke hans hjælper. Det var, kan vi begynde bare på flyet, Kasper? Han, altså, jo. Du skulle slikke herhen, eller hvad var det? Ah, nej, jeg skulle have været i Polen. Så er det vulkano! Og så skal jeg lige huske at sige, hvis... vi har lige fået lidt cola. Hvis du ikke er abonneret nu, så kan du simpelthen abonnere og trykke på klokken. Så kan du dukke op ligesom hende her. Hun er sød, ikke Fred? Hun er rigtig sød, faktisk. Hvor gammel er hun? Det ved jeg ikke. Ej, hvis hun er 9 år, Albert, så må du ikke lægge det op. Så du kan simpelthen også dukke op, hvis du simpelthen trykker på abonner og trykker på klokken. Så bliver vi family, og så bliver vi Dyrlund Band. Kan vi have et navn? Skal vi ikke have et navn? Hvad kunne mine fans hedde, Fred? Dyrlunddåsen. Dyrlunddåsen. Dyrlunddåsen, det er ligesom de tætteste. Dyrlund, damerne og dyvtsene. Skriv, hvad vores bande kan hedde, så laver vi en bande. Altså ikke en kriminel bande. Kærlighedsbande. Fred? Ja. Er det vulkanen? Vi skal derop, Albert. Ligner det ikke, der er skovbrand? Skovbrand? Jo, der var en lige før, faktisk. Men vi skal derop og stå på ski, Albert. Kan vi det? Ja, derop, der er skovbrand. Der er skovbrand. Der er skovbrand. Tror du det? Ja. Så er der brand. Und skovbrand. Burde man ikke køre væk fra branden? Vi skal bare lige op og kigge, jo. Jeg glæder mig til, at vi ikke kan trække vejret. Hvad fuck mener du? Vi skal op i 3700 meters højde. Det er det højeste punkt i Spanien. Kan man ikke trække vejret? Jo lavere iltindhold er der i luften, ja. Så kan du simpelthen ikke trække vejret til sidst. Det er jo målet med det hele. Vi håber, at vi overlever. Der er nøjeren. Man kan ikke trække vejret. Vlog lidt, Kasper. Hey, vloggen. Det er Kasper her. Sammen med Frederik. Og Alba. Hvis ikke I allerede følger Hitmaker, som Frederik har en del af. Noget med Kasper, at du også er blevet en del af Hitmakers. Jeg er deres sådan en der henter vand til dem og sådan noget. Waterboy. Og så laver du alle vores sange. Jeg laver alle deres sange, ja. Kan følge mig på Twitter. Den hedder frækfyr92. Jeg må ikke få Instagram for min mor. Jeg må godt gøre grin med det. Hvad sker der? Jeg ved ikke, bilen gik ud. Der er for meget last i bilen, og vi tænker, at du er den yngste, så du skal gå. Der er maks 35 km. Så det kan du godt gå, kan du ikke det? Is it your goat? Hvad? Sí. Hvad? Det er guando. Nå, hvor brænder du? Nej. Skal jeg tomle? Jamen, så må jeg jo gå lidt. Vulkanen er lige deroppe. Nej, se nu der. Det er sgu da lige noget for mig. Skal vi tage over og besøge en anden? Det er bare gået noget tid, at de er faktisk kørende. Eller dem, der kommer der. Yes! Hjem! Hvad? Det er lige noget fuldstændig noget for Hobbiten. Hvad? Jo. Hvad? Vi har jo været deroppe. Skal vi køre på aftensmad? Vi skal hjem nu. Har I da været deroppe? Ja. Sindssygt. Kunne I trække vejret? Nej. Jeg døde. Kort øjeblik døde. Ja. Så skal jeg også se Sauron. Sauron? Sauron. Jamen, jeg kan jo generelt ikke trække vejret. Fuck, det er meget opad. Tror jeg seriøst, det er en stigning på 40% eller sådan noget. Giv den, Fred. Ikke stop. Kan jeg bilen, Fred? Jeg tror det. Ej, det er stejlt, det der. Fred, giv den, Fred. Nej. Jeg har altså fået bilen vælter bagover. Nej. Kan vi se, hvis man cykler op af det her? Fuck, det er nøjeren stejlt. Det er sindssygt, det er stejlt, det her. For godt, vi gider ikke mere. Vi stoppede, vi skal lige kigge på udsigten. Vi er lidt over halvvejs. Hvad gør du? Jeg har fået ondt i hovedet. Jeg kan faktisk godt mærke. Kan du ikke også? Jeg lugter tyndere. Men ja. Men vi skal jo 4 gange så højt op ad nu. Vi skal derop. Der vi skal op. Er du klar til at gå ned? Når jeg mener ned, så mener jeg op mod vulkanen. Op i vulkanen, der er varmt. Vi skal over lava. Vi skal op og se fuglen. Vi skal op. Vi skal ikke kunne trække vejret. Vi skal overleve. Sæt dig ind i bilen. Okay. Er du klar, Kasper? Nej. Lad os komme afsted. Jeg er mega køres. Er det det? Ja, fuldstændig. Men vi klarer den. Hej. Kasper? Ja. Det var noget med, du brækker dig i går. Brækker mig fuldstændig i går. Kan vi lige se det her? Hvordan har du det i dag? Jeg har det egentlig fint, men det var også fordi, jeg kaster op. Så du har det bedre, fordi du kaster op? Ja, det var en madforgiftning. Ja. Det er sygt, der er folk, der cykler hernede. Det gad virkelig. I hvert fald, jeg kan godt mærke, at det er sværere at trække vejret nu. Kan I ikke også mærke det? Nej.
Nå. Men det kan jeg. Så er det ikke bare, fordi du har sådan en tøselunge? Altså Frederik, er du også bange? Lige nu er jeg meget bange. Ja. Det er bare generelt sådan. Men Fred, fordi du er bange for, at vulkanen går i udbrud? Nej, det er det, jeg håber sker. Hvorfor? Det skulle da være en fed måde at tage fra på altså, vulkanudbrud. Altså, jeg skal ikke dø i noget vulkanudbrud. Stemmer du faktisk ikke selv? Det kan man faktisk sige. Vi kan køre op nu, og så starter der bare vulkanudbrud, så dør vi. Det kunne godt ske. Lige nu er vi 3 km over jorden, så det er jo det er dejligt. Det er vi ikke. Hvad er vi så? 1700 meter, ja. Det er 3700. Der er 3700. Og nu reklamerer de for, det kan begynde at blive rigtig koldt. Nu kan der sne. Vi tog da væk fra Danmark for at undgå sne, gjorde vi ikke det? Vi skal op og stå på ski, jo. Så er det bare at stå på ski, og så er det der, det sker. Det bliver... Hvordan går det, boys? Helvedes, jeg har køresyge, og jeg kan ikke trække vejret rigtigt. Jeg begynder at blive blind på det ene øje, Albert. Men det er fedt nok, se. Men vi er kun halvvejs op, jo. Ja. Ja. Og så kan det være, at vi dør i dag, men det håber vi ikke. Men vi håber det også lidt. Hvorfor er det, du håber det? Men det skulle komme med vulkanudbrud. Det kunne være fedt. Det ligner bare Mars, vi er på. Ja, det kan godt ligne lidt Mars. Det der loop der. Så vidt jeg har lavet. Vi kommer jo nok op på Mars en eller anden dag. Måske ikke vi også, vores børn gør nok. So we have to walk. So we just park here. Endelig! Så fremme! Nej, vi er ikke fremme. Vi bliver hentet helikopteren nu. Lad os komme afsted. Er du klar, Kasper? Nej. Er du okay? Jeg er træt. Har det dårligt. Og... Skal vi ikke lige se klippet igen? Så dårligt har du det lige nu. Ja, det har jeg faktisk. Jamen jeg mener, kan I ikke mærke det der med luften nu? Jeg føler, jeg har løbet en halvmarathon. Nej, jeg kan også godt mærke det nu. To sekunder, jeg skal lige hurtigt... Hvad er det? Jamen det er uden en blog her, det er bare, hvis man vil downloade. Det er bare, vi er det eneste, der er shorts på. Alle andre bare lange bukser på. Det er jo fordi, det bliver nøjeren koldt. Vi skal op på toppen nu, og det er 2 grader op nu. Den eneste måde, vi kan komme derop, det er sådan en her. Svævebane, tror jeg. Er du bange for det? Lidt af. Det er jo mere nøje, hvis den går i udbrud. Prøv at se, hvor tynde de der kabler er. Så kan jeg godt være, at den kilder lidt, ikke? Kan jeg styre den ned? Det var sindssygt. Der er noget swap. Jeg fryser, dreng. Jeg fryser også. Der er jo sne. Så kunne vi stå på ski derop? Ja, det er det, vi skal jo. Og hvad er det for lyd? Det er vulkanudbrudslyden. Tør du trykke på nødknap? Nej, det tør jeg ikke. Nej, du skal ikke gøre det. Du skal ikke gøre det. Ja, nej. Du skal ikke engang forsøge. Hvor lang tid tager det, ved du? 8 minutter. Kan vi trække vejret? Dør vi? Vulkanen er aktiv. Er den aktiv? Den er aktiv, det har jeg altså læst. Det er så koldt, der er deroppe lige nu, ikke? Tenerife Volcano Alert. Mount Tide will have mega eruption. Hvad vil det sige? Den går fuldstændig udbrud. Nej. Jo, det er den tredje højeste vulkan i verden, altså. Så er det sløj, jo. Jeg føler bare selv, at man kan trække vejret her. Det bliver kun værre nu. Vi skal 1500 meter længere. Altså bare langt op. Personer. Så er det nu. Hvis vi sidder og tegner, hva'? Og den er bare overhovedet ikke sikker, den er. Nej. Hvis du kan mærke, at den er skarp, så er det ikke mig. Hvad er det, Fred? Bare sådan okay nøjerne. Sådan stopper vi falder ned, så er vi tøde. Du hænger i ét kabel, og vi er på så mange, vi er. Har du det? Jeg hopper lige for... Nej. Jo, jeg gør nu. Albert, det skal du ikke. Jeg hopper nu. Også for de andre. 3. Nej. Hvis du gør det, så slår jeg. Albert, stop. Ej, jeg synes, det er tungt, nej. Må ikke lige gå det skoven? Det kan du ikke for helvede. Det bliver bare forfærdeligt koldt. Kan du ikke lige stoppe? Hvorfor skal du ikke stå stille? Fred er sygt, nej. Hvad er det, Fred? Det er ikke noget. Hvorfor skal du stå med din hånd der? Alle blev lige lidt bange der. Hvad skete der, Fred? Det var bare ved at falde af. Er det ikke sjovt? Jo, jeg elsker det. Der er sne. Bliver det fedt? Ja, det kan. Hvor gammel er du? Du er nok. Ja, så er der. Fred! Hold nu, jeg er svært på at være. Jeg lover dig for, jeg er fucking fryser, mand. Har du vist sneen derovre? Og man har virkelig svært ved at trække vejret, så er der bare sne. Du har næsten ikke noget batteri, Alba. Kæft, mand, jeg er helt færdig, dreng. Ja, jeg har også. Kamera gik lige døde, boys. Fyld mig det i stedet for, at det er godt. Jeg har det helveste. Fryse? Ja, helt vildt. Jeg kan ikke få luft og... Ja. Lad os gå lidt. Jeg kan ikke komme længere op, Albert. Fint nok. Fred kan ikke mere. Vi kan jo slet ikke få vejret op. Fuck. Det er virkelig ubehageligt, faktisk. Så er det bare sne og... Må jeg lige tage en selfie her med jer? Hej. Svogl. Hvorfor lugter der svogl? Det er der inde i jorden. Jeg tror også, den er ved at gå udbrud. Jeg kan også mærke det, ikke? Det ryster lidt i jorden. Den er aktiv nu. Så. Hvor er Fred? Fred, han kunne ikke gå mere. Han kunne ikke få luft. Nej, bare stikker jeg små. Fryser du?
Helt vildt. Jeg har virkelig stiv brystvorter lige nu. Jeg kan ikke gå mere. Jeg kan heller ikke op i ene. Jeg kan ikke engang snakke. Fucking fedt, vi har bare shorts på. Det er bare 1 grad. Prøv lige at forestille dig 1 grad Danmark. Nu er jeg seriøst vandret nøjeren fucking højt op. Kasper er dernede. Prøv at opveje et stinskred her. Åh, nu blæser det, mand. Det blæser helt vildt. Nej. Jeg tænkte på en ting. Det der sne der, skal du ikke lige prøve at lægge dig i det? Uden tøj på. Hvorfor? Hvorfor ikke? Så har du så gjort det. Det er der ikke mange, der har gjort. Europas højeste vulkan. Skal jeg bare lægge mig i det, der? Ja. Okay. Hvad for fun? Jeg kan drikke i aften. Hvad siger du? På min regning. Fuck. Jamen, hold op. Drinker er dyre. Så jeg skal lægge mig det der? Nej, i underbukser. Turisterne skal også nok kigge på. Se dig bade. Fred! Nå, hvad fanden er jeg kommet tilbage? Kasper, giv mig en challenge! Folk kommer til at klo alt for mærkeligt. Nej, det er koldt. Hvad? Tag et billede, Kasper. Tag et billede? Var det fedt, eller hvad? De var ordentligt glade, de der derovre. Lige der, hun synes bare, du er fræk. Hvad så? Det er forfærdeligt koldt. Men prøv at høre, jeg gjorde det, og nu får jeg drink. Min ben fryser. Jeg gjorde det for drink. I har eddermame med bare like, fordi jeg gjorde det der. Så vi skulle komme hjem fra bjerget Tenerife. Woo. Prøv at gætte, jeg er alene, hvor er drengene? Ja, de er inde og få en drink. Ikke? Nu skal vi se poolområdet. Au. Ej, jeg har lige skrevet til dig. Au. Hvorfor smutter I for mig? Du skulle skide. Jeg glæder jer til at se mig, Kasper. Du har slet ikke fortalt om højdepunktet i den her video. Bingo. Er der bingo? Der er. Vi ser vores hotel her, men vi er her kun med pensionister. Nej, der er faktisk nogen der. Det er meget lækkert, at du bare lægger den direkte på bordet. Det der bordet. For diarré? Du får sindssygt diarré. Max diarré. Jeg vil lige så godt slik på bordet. Det er lidt næstigt. Skal vi ikke lave en boomerang? Jeg skylder dig en drink. Er det nu? Du må godt gå op. Skal jeg hente den til dig? Jeg får ikke en drink her jo. Yeah. Det har jeg ikke betalt for jo. Vi har bare betalt forhånd. Vi finder en til dig. En god hjælp. Hvad for en drink vil du have? Solen går ned lige om lidt. Klokken er 6. Jeg snakker lidt lavt, fordi de pensionerede kigger meget mærkeligt på mig. Så drink til dig, Alvar. Tak for det, mand. Det var det værd. Men der er noget også at se mere. Hva? En lille banan. Small banana. Lille banana. Jeg elsker banan. Det er blevet aften. Skal jeg ikke lige vinde sådan en barstil? Vi er i gang. Gør det. Hvad for en skal det være? Kom så. Ja. Ej, wow, nej. Noget pis. Hvad kostede den? 75 kroner, ja. Ej, man bliver nødt til at spille for at vinde, jo. Det der sker, det er, at vi skal spille bingo nu. Bingo. Kan du også til bingo, eller? No. Så er der bingo, eller? Jeg mærker stemningen, den er helt op at ringe, jo. Så er det bare lige her, der er bingo. Og det går fuldstændig ned. Er vi lige taget til Tenerife for at spille bingo, hva'? Du kan se, det går amok. Kig på publikum. Det er det, glæder mig for sygt til. Er I klar til bingo, eller hvad? Godmorgen, det næste dag. Vi nåede ikke lige at slutte vloggen i går, det gør vi nu. Tak fordi I så med. Det var crazy bingo, vi vandt ikke noget. Vi hoppede videre efter, fik nogle drenge. Drengene er helt knæst. Jeg vandt cocktail game faktisk. Hvordan har du det, Fred? Jeg har det skønt herligt, Alvar. Nå, i hvert fald vi siger tak, fordi at I så med. Der kommer flere vlogs hernede fra. Så smid like, bare have det grineren. Og så abonner, hvis du ikke har gjort det. Og så find mig på Instagram, Emma Dyrlund. Vi ses, hey, like, hey. Hvad kommer der i morgen? Kommer en ny vlog i morgen. Brækker du dig der? Jeg brækker sig ikke i morgen, ja. Glædelig jul.